alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal. I dag er jeg her med Lovely fra min klub. I dag skal vi lade Goldness Champ, og det er min kanemar Starlights første champ. Sådan en ordentlig champ, og ikke bare pony champ i level 12. Så det bliver jo mega fedt at se, hvordan der hun klarer sig. Hun har 28 hurtighed, og jeg har 44 ridning, så... Lad os se, hvordan det kommer til at gå. Ja, jeg vinder over dig 100%. Okay, jeg vinder over dig, fordi, bare slet ikke fordi jeg er handicappet til det her champ. Ja, jeg har fået dem. Jeg har købt dem i Jovik City Center, fordi jeg skulle have noget, der passer til mit andet sæt. Men nu er det så også de eneste gode bukser, jeg har, så. Ja, yeah, I know. Jeg vil være med, at jeg kommer i gruppe 1. Ja, hvad sagde jeg? Det gjorde du også, jamen. Så skal jeg vinde over dig. Okay, du tager dig lige om lidt. Okay, jeg er så klar. Okay, jeg vinder det her, okay? Jeg vinder det her. 5, 4, 3, 2, 1. Go! Okay, hvis jeg bare kunne finde ud af at huske, hvad det er, man skulle gøre i det her champ, ville det være så meget nemmere. Okay, jeg ligger allerede på første, men nu går det med ned for mig og min pony, fordi at vi ikke kan finde ud af at springe ordentligt. Så nu røg jeg ned på tredje, jeg var på første. Det er lort. Og nu røg jeg ned på fjerde pladsen, det er også lort. Jeg er fuldstændig ud af den lige nu. Jeg kan slet ikke finde ud af, hvor fanden jeg skal hen. Kom nu for helvede, din lortehest, pony. Ej, nu røg jeg ned på 7. pladsen, og nu er jeg på 5. pladsen. Ej, jeg synes eddermame ikke, at det er særlig godt klaret af dig, pony. Jeg synes godt, du har gjort det bedre. Halløj, Anne. Jeg er faktisk i gang med at filme en YouTube-video, så velkommen til min YouTube-video. Ej, nu stopper du eddermame med din handicappede hest. Ej, nu. Jeg ligger på 8. pladsen, fordi jeg ikke kan finde at styre min dumme hest. Eller også er det bare min hest, der ikke kan finde at blive styret. Jeg vil have en medalje, okay? Om du så vil det eller ej, hest, så vil jeg have en medalje, og hvis du ikke får en medalje, så gider jeg ikke at bruge dig til et mesterskab igen. Det er en dumme pony. Hvis du ikke gider at vinde en præmie for mig i Golden Hills Champ, så gider jeg aldrig nogensinde at bruge dig til et champ igen. I hvert fald ikke lige forløbig, så bliver du sådan en, hvem skal jeg tage til champ? Jeg skal i hvert fald ikke tage Starlight med til champ, det er i hvert fald helt sikkert. Så bliver det sådan, at da jeg siger, hvad i venstre gang, jeg skal til champ. Du. Nu vinder du en præmie til mig. Og hvis du vinder fjerdepladsen, så bliver vi meget uvenner. For jeg hader fjerdepladsen. Nej, min hest. Jeg snakker med min hest. Fordi min hest er fuldstændig... Min hest er fuldstændig spastisk. Min hest er fuldstændig spastisk. Den er... Dum. Ja, nu har vi allerede lært, hvem der er den dummeste hest her i verden. Det er Starlight, fordi hun vandt den 5. plads. Ja, det er fandme for dårligt, synes jeg. Fandme for dårlig hest. Du kommer altså ikke med til champ lige forløbig, du. Fandme for dårligt. 5. pladsen, det er sgu da ingenting. Nu skifter jeg hest, for du er simpelthen for handicappet til at jeg rider på dig lige nu. Nu er jeg sur på dig, okay, hest? Så må du vente til i morgen, så bliver jeg nok god igen. Men nu, lige nu er jeg sur på dig. Så må du komme ind i din stald, og så gider jeg nærmest ikke at fodre dig i morgen. Hvis jeg ikke havde fodret dig, havde jeg bare sagt ikke noget aftensmad til dig i dag. Men det har jeg allerede. Jeg har det. Ja, jeg er uden mod min hest. Men jeg har fodret den, så det kan jeg ikke gøre. Ej, nu stopper du, hest.
Stop med at være dum. Stop med at være dum, hest. Ind i din stald. Langt bag standen, så jeg ikke skal kigge på dig. Sådan der. Nu tager jeg en hest ud, som kan finde ud af at være en hest. Og ikke en dum hest. Jo, for den tabte champ, og det var meningen, den skulle vinde champet. Men det gjorde den ikke, og så blev jeg sur på den, fordi den ikke vandt champet. Det er meningen, hvis den ikke, jeg sagde til den, hvis den ikke fik en præmie, så gad jeg altså ikke, ride på den. Det er fandme for dårligt. Mine øjne. Jeg er træt. Oh shit. Ja. Hvad sker der? Hvad sker der? Nå, men godt, så jeg håber, I kunne lide den her video. Hvis I kunne, så smid et like, og sæt lige en besked, hvis I synes, eller ikke besked, jeg mener en kommentar, hvis I synes, at jeg skal bruge min Connemara til det næste mesterskab, og se, hvordan I kan finde ud af at klare sig der. Så ja. Yeah. We swiss.